Og så går mange og tænker, Fut, hvad fanden er det, du laver? Og det kommer der en video med her meget snart. Dejlig træning færdig, og nu skal vi hjem og have noget mad. Så er jeg kommet hjem, folkens, har lige siddet og lavet lidt arbejde og skrevet lidt mails osv. Og nu tænker jeg faktisk, at jeg vil komme med en rigtig, rigtig god nyhed. Jeg kan se, at Ronny han allerede har sagt det. Og det er simpelthen, at Ronny og jeg skal til ferien i næste måned. Det bliver fucking fedt. Det kommer til at foregå fra den 10. til den 17. november, og det bliver så fucking fedt. Jeg har sindssygt længe gerne vil til Færøerne, fordi det bare er noget af det smukkeste. Og så har vi fået et mega fedt samarbejde op at køre, og det kommer til at snakke om, når vi tænker, vi starter turen og så videre. Det bliver fucking nice, og vi kommer også til at holde et meetup ved Torshavn. Jeg kan ikke lige helt huske, men jeg mener det om tirsdagen, men det skal jeg nok forklare. Så til jer, der bor på Færøerne, så kommer vi, og vi laver meetup, og jamen, vi skal bare ud på at se en masse forskellige fede ting, og forhåbentlig også på nogle aktiviteter med noget bådtur og et eller andet. Jeg glæder mig i hvert fald sindssygt meget, og det er noget, jeg har ventet på sindssygt lang tid, og det er bare mega fedt, at det er blevet etableret nu. Så det kan I glæde til, så der kommer en masse rejsevlogs derfra. Jeg glæder mig så fucking meget til det. Det bliver altså sådan nogle samarbejder her, gør bare, at jeg kan lave federe content, og det er bare drømmen, at det kan lade sig gøre og leve af det her. Det synes jeg bare er fucking fedt. Og så når sådan nogle samarbejder her falder i hus, så er det bare fucking nice. Men nu når vi snakker omkring Ronny og det, så skal jeg faktisk over til ham nu. Vi skal ud og køre lidt på skateboard. Jeg skal have testet det nye batteri, om det kan køre længere og sådan noget der, og hvordan det egentlig bare føles. Jeg ved ikke om i forhold til speed, måske kan det godt være, at der er lidt mere sovs på det der. Han sagde det umiddelbart ikke, men i hvert fald skal vi ud, og så må vi håbe, at det ikke begynder at regne. Det ser egentlig fint nok ud, det er meget overskyet, men stadig er det sgu egentlig fint vejr. Så tænker mig, at vi skal smutte over til Ronny og komme ud og køre på vores lækre, lækre boards. Så jeg kommer over til Ronny, og nu skal vi ud. Det blæser rigtig, rigtig meget. Så jeg tror, at vi overlever. Det må vi jo se. Lad os komme ud. Vi skal ud til Strandvejen nu, og så bare give den gas. Og så altså, håber vi kan få lidt fart på. Det ser ud som om det er bedre med vejret. Men lad os komme ud og forstå lidt på det her. Vi kommer ud til havnen nu, og der er sindssyge bølger. Det er lang tid siden, jeg har set sådan nogle voldsomme nogle. Prøv at se her. Crazy. Prøv at se, det kører mig nu. Blæser det rimelig meget. Det er fucking nice at køre herude. Der ligger asfalt, og så nu er vi bare sindssygt scenery med bølger og sådan. Det er typisk. Lige den ene gang, hvor jeg ikke vælger at tage mit objektiv med mit gode, som jeg kan zoome på, så har jeg brug for det. Det er typisk. Men det er i hvert fald fucking fedt det her. Okay, det der skal ske nu, det er, at jeg skal prøve at sidde på bordet, imens jeg kører. Jeg har aldrig prøvet det før. Jeg kan se, at det kan lade sig gøre. Og prøv lige at se, vi har en ekstra kameravinkel her med kameraet, og så styrer den lige her. Hvordan fanden skal man sidde? Er jeg for fed til den? Ja, den er god nok. Den er god, den der. Så benen op. Yes. Og så skal man bare over det nøjeren. Okay, det vi har planer nu, det er rigtig, rigtig dumt. Det er, at vi har tænkt os at lave et kapløb herfra startlinjen. Og så ned til det røde hus, så vi kan se helt dernede. 100 meter går galt. Det er faktisk ret svært, fordi det blæser rigtig meget. Det er sindssygt glat, fordi der er sygt meget vand der. Så ja, det ender galt det her. Jeg det er sygt. Du er vinder. Jeg vinder. Jeg vinder. Det. Han var i mindst, så det er faktisk lidt snyd. 3, 2, 1, go! Nå, han er far på ham, Ronny! Han er iskold! Shit, man! Nej, han vinder! Fuck, det var vildt! Ronny, han fik meget vand! Jeg skal køre videre! Vi ses, Ronny! Hold kæft, man!
Det er det dummeste. Fuck, det er fedt, mand. Shit, der er fire på. Nej, det er hjernedødt, det her, mand. Jeg crashede der. Ej, hvor jeg håber, du fik det, Ronny. Ej, mand. Fuck. Og jeg lavede crash. Ej, det var heldigvis sket der ikke noget. Jeg glæder nemlig meget. Jeg tror ikke, der er sket noget med min jakke eller noget som helst. Sindssygt, det var sjovt. Fuck, der var smæk på. Så man skal lige passe på det her. Det skal man nok ikke gøre. Fordi nu må vi se ulemperne ved det. Men fuck, det var sjovt. Skal vi prøve at køre igen? Vi skal have et kapløb til. Den her gang, der må du lige komme lidt ind i kampen. Der kommer der altså nogen dernede, så går det altså galt. Det går sgu da meget godt. Det er fucking svært at styre, synes jeg, når man kommer op i fart. Du skal bare ikke sidde for langt tilbage på det. Syg i dit hoved. Fuck, det er fedt! Skal vi tage det sidste kapløb nu? Ja. Er vi klar? Vi er klar. 3, 2, nej, vi skal lige op til at starte her. Og okay, du skal tilbage. Sådan der. Yes. Okay, 3, 2, 1, go! Han vejer mindst, det er snyd! Det er snyd, han vejer mindst! Jeg kan slet ikke følge med! Ronny! Ja! Ja! Nej! Nej! Det er decideret farligt, det her! Nej! Nej! Det er decideret farligt, det her! Åh, jeg slog mig der, min røv! Jeg havde vundet der, jeg havde så meget vundet der! Åh, min røv, jeg slog mig, mand! Og du kørte bare ind foran mig! Jamen, jeg kunne ikke gøre noget! Hvorfor kørte du ind foran mig? Jeg kunne ikke styre den, jeg fik for meget far på! Hold nu kæft et arrangement. Det var så altså vildt. Jeg tror ikke, det er lang tid siden, jeg oplevede Danmark blæse så meget og så meget vind. Og vi er lige taget på en tankstation for at holde lidt pitstop. Jeg har lige gjort mit bål rent, for det er meget vigtigt, når man kører i regn, så bliver det mægtigere at gøre det hurtigt rent efter. Så det ikke kommer ind med batteriet her, som sidder her inde i motoren og sådan noget der. Så jeg har lige kørt det rent, så det er klar. Så skal vi egentlig bare køre videre nu. Stille og roligt tøf hjem af, fordi det blæser rigtig, rigtig meget, og det er pishamrende koldt. Det var i hvert fald sjovt at sidde på det. Det var sygt grineren. Så har vi Ronny, der er fuld on drengerøv der. Pisse smart. Det gør man sagtens. Ja. Så er vi kommet hjem til Ronny. Nu er det blevet tid til at se lidt klovn. Det er altså hyggeligt for den nye sæson. Den er fucking nice. Jeg synes virkelig, det er en fed sæson i år. Og jeg håber selvfølgelig, at der er flere, der går rigtig om, at de skulle lave en klovn 3 film. Så det er meget, meget spændende. Men vi skal sidde og se det, og så går lidt tid, og så skal vi lave noget mad. Og så står den på Brøndby mod Midtjylland topkamp. Her i aften. Det bliver meget, meget spændende kamp, og den skal Brøndby vinde, hvis de skal være med i kampen om guldet. Men det ser svært ud, så ja, lad os se på det. Det er blevet tid til noget mad, og der er planer om at lave sådan nogle pizzabrød her. Og så, i stedet for at lave normalt pizzabrød, så putter vi bare noget tomatsovs og noget ost og noget skinke på. Og så lave sådan nogle lidt eller pizzaer. Og det er en rigtig, rigtig god måde at lave pizzaer på, fordi det ikke føder specielt meget, at der er et par stykker af dem her. Det smager voldt godt. Jeg har gjort det før, det er helt klart anbefaling, fordi det er noget sundere end en pizza. Så det er både økologisk og helt svært noget ud af fuldkorn, så det er bare fucking nice. Kæft, det ser lækkert ud. Skal vi også se en masse klon? Det der, det kan altså godt anbefales. Ronny sagde, der var ca. 150 per snen her kalorier, altså det er ikke så galt igen, så selvfølgelig lidt ost og lidt tomatsovs og lidt skinke og sådan noget, altså det er faktisk, det er okay, hvis man gerne vil have noget pizza. Et sund alternativ. Ja, yeah, som altid, desværre, Brøndby, de har det sgu ikke i den sæson her, tror jeg. Den er i hvert fald ikke god. De spiller ellers fucking godt i første halvleg og scorer 2 mål, men så går det bare galt i anden halvleg. Og som de har gjort i mange af de sidste kampe, så smider hele lortet væk, så det er rigtig, rigtig ærgerligt. Og det er bare ikke deres sæson. Det er det vel bare sådan nogle gange, og nu må jeg bare håbe, at de kan få det fikset, og så må de bare, ja, komme i top 5, så jeg er i hvert fald tilfreds.
Men som jeg har sagt før, så spiller Brøndby mod FCK i næste weekend her på søndag, og der kommer mig og Ronny til at holde meetup ved familieloungen, og det kommer til at foregå sådan, vi laver også noget autograf-session / meetup, hvor man kan både få billeder og autografer, og det bliver fra kl. 11.30 af Brøndby Stadion. Det er forholdsvis nemt at finde. Det er den anden side af sydsiden overfor, så det er sådan forholdsvis nemt at finde. Så det vil være fra kl. 11.30 af. Så hvis I har lyst til at komme eller skal ind og se kampen, så er I mulighed for at møde os. Og ja, det bliver i hvert fald mega nice. Nå folkens, jeg vil egentlig lave en afslutning nu. Jeg vil sige tusind tak, fordi I tog med på den blog. Håber I har nydt det. Og ja, så kommer der helt sikkert mere med det skateboard. Det har vi rigtig, rigtig mange planer med det, fordi man kan lave mange fucking sjove ting med det. Og det virker også, som om I elsker det. Så det kommer der mere af. Men ja, jeg vil sige tak, fordi I tog med. Og så ses vi bare til næste vlog, folkens. Ha' det rigtig dejligt. Hej hej.